nakskov, og jeg har også glædet mig til at skulle herned igen i dag. Sidst jeg var her jo, det var dagen før jeg skulle en tur sammen med 13 andre fra menigheden til USA, til Florida. Jeg havde tanken lidt ved det, men kom desværre fra det igen, for jeg har optaget nogle videoklip fra vores tur, men jeg kan prøve at tage computeren med næste gang, og så kan I prøve at se dem, hvis I har lyst til det, af vores tur, som vi havde en rigtig spændende tur. Jeg havde hørt lidt om det der med jetlag, men jeg har ikke forestillet mig, hvor slemt det var, men det er altså slemt, når man flyver på tværs af tidszoner. Jeg synes ikke, det var så slemt til USA, men det var godt nok slemt den anden vej. Men vi overlevede heldigvis. Nu er vi samlet her i dag, og i torsdag sad jeg derhjemme i Evangeliekirken på Frederiksberg og lyttede til en forkyndelse. Vi havde besøg af en, der hedder Flemming Bille. Og det er sådan, at vi om torsdagen har det, vi kalder for vores ældresamlinger. Vi kalder det for torsdags åbent, og det er ikke fordi det er specifikt for ældre, men det er åbent for alle og enhver, der kommer også yngre på disse samlinger. Og mens jeg sidder og lytter til forkyndelsen her, så bliver jeg mindet om det ord, og jeg er ligesom klar over, at det er det, som jeg skal tage med og dele med jer her i formiddag i nakskov. Da jeg begynder at forberede det her ord, så bliver jeg også klar over, at der ligger mere end en prædiken i ordet. Det er faktisk en dobbelt prædiken, men jeg kan godt trøste jer med, at I får kun den ene halvdel i dag. Næste gang jeg kommer, så vil I få den anden halvdel, som er en fortsættelse af det, som jeg gerne vil dele med jer i dag. Vi skal i dag vende os til den sidste bog i vores Bibel, nemlig Johannes åbenbaring. Og det er specielt kapitel 2 og kapitel 3, at vi skal tage fat i, fordi det vi finder i disse to kapitler, det er det, som vi kalder for de 7 sendebreve til de lille asiatiske menigheder, som vi finder beskrevet netop i kapitel 2 og kapitel 3. Johannes, som jo var en af Jesu disciple og senere blev kaldt til at blive apostel, og ham havde Jesus et særligt forhold til, fordi han bliver beskrevet som den disciple, som Jesus elskede. Johannes oplever som den eneste af de 12 apostle, er han den eneste, som ikke lider martyrdøden. Han lider faktisk en helt almindelig død, dog på en lidt speciel måde. Hvis man vil læse lidt om, hvordan Johannes han dør, så kan man faktisk læse om det i en bog, som H.P. Petersen har skrevet, der hedder Brevene fra Patmos. Den kan jeg absolut anbefale, så her beskriver han tydeligt, hvordan han dør den dag han dør, så det skal ikke komme ind på i dag. Men det vi skal se på i dag, det er de 7 sendebreve, og hvilken betydning det har for os som kirke, som menighed i dag og den tid, som vi lever i. Og i forlængelse af det, så vil jeg gerne tage den næste del op næste søndag, som ikke, eller næste gang jeg kommer, som ikke direkte har med sendebrevene at gøre, men dog har sit udspring i sendebrevene. Johannes han befinder sig på øen Patmos, hvor han var blevet forvist til, og der var ikke mulighed for at komme bort fra Patmos. Patmos er en ø, hvor der ofte er meget uroligt vand omkring. Det er ikke let at sejle det til, eller sejle derfra for den sags skyld. Og han var forvist dertil. Johannes oplever ovenikøbet det, at han på et tidspunkt, hvor han kommer til Rom, bliver han uden for Roms bymure kastet op i en gryde med kogende olie. Men Johannes rejser sig og stiger uskadt ud af gryden. Og senere bliver han så forvist til Patmos, og det er mens han er på Patmos, at han får denne bog, som kaldes for Johannes åbenbaring. Den ligger som den sidste i vores Bibel,
Og det er en meget interessant bog, fordi bogen i sig selv giver en meget detaljeret beskrivelse af det, som kommer til at ske i endetiden. Men inden Johannes han kommer så vidt, så får han denne åbenbaring, og Johannes han var på det tidspunkt cirka 80 år gammel, og det var på den tid en ret høj alder. Faktisk bliver Johannes den af apostlene, som bliver allerældst. Og det er mens, at han er her på Patmos, at han får denne åbenbaring fra Gud. At Herren kommer til ham og åbenbarer sig for ham, og hvor han får befaling om, at han skal nedskrive i en bog det, som han ser. Men inden da, så får han befaling om at sende 7 sendebreve til de 7 lille asiatiske menigheder, nemlig menighederne i Efesus, Sardes, Laodikea, Pergamum, Thyatira og Smyrna og Philadelphia. Efesus var den menighed, som var modermenigheden for de andre menigheder, og det var ligesom ud fra Efesus, at der blev opbygget, at evangeliet bredte sig ud i Lilleasien, og hvor de øvrige menigheder blev etableret. Når vi kigger på disse 7 sendebreve, så kan man dele dem ind i 3 grupper. Og det er bygget på grundlaget af det budskab, der ligger i sendebrevene. Den første gruppe, hvor Jesus revser dem for deres indre skjulte synder, er Efesus, Sardes og Laodikea. Den anden gruppe, hvor Jesus påtaler deres åbenbare synder, er Pergamum og Thyatira. Og den tredje gruppe, som Jesus roser, hvor han ikke finder anledning til at revse, det er Smyrna og Philadelphia. Netop fordi, at de levede i en afhængighed af Jesus og hans ord, på trods af, at de var fattige og elendige i menneskers øjne, men i Guds øjne var de rige. Det er tankevækkende, at kun 2 ud af disse 7 menigheder oplever at få ros af Jesus. Tiden tillader desværre ikke, at jeg går i dybden med disse breve, men vi vil bare ganske kort se på de enkelte breve, og ikke mindst betydningen af den åndelige tilstand, som rådede i de menigheder, og som vi også kan se er en tilstand, som råder i mange kirker i den tid, som vi lever i, og som vil være tilstanden, inden Jesus kommer for at hente sin brud. Det første brev, som Johannes får befaling om at sende, er til menigheden i Efesus, som var modermenigheden for de andre menigheder. Vi kender så godt med menigheden i Efesus, hvor Paulus tilbragte 3 år af sin missionsrejse, og det var jo netop Efesus, som var en stor by på det tidspunkt, og var særdeles kendt, ikke mindst for Artemis templet, som var i byen der. Byen var rig på mange forskellige ting, og man manglede ikke noget. Og det, der var kendetegnende, var, at netop Efesus var den by, hvor at modermenigheden blev etableret, og hvorfra der ligesom på en jordbærplante, man ved jo fra en jordbærplante, hvordan der vokser stiklinger ud, og som så bliver til små jordbærplanter, når de finder tilstrækkelig god grund, og så etablerer de sig der. Men så længe at de endnu er nye og spæde, og endnu ikke har etableret sig i jorden, så har de behov af at få denne næring fra moderplanten. Og på samme måde var det med menigheden i Efesus. Det var den, som dannede basis for de 6 andre menigheder. De fik deres næring derfra. De fik det, de havde brug for. Men problemet er bare, at hvis planten, jordbærplanten, moderplanten er syg, så vil det resultat, der kommer af de andre planter, blive, at det bliver planter, som er i misvækst. Johannes han får besked på, og lad os bare læse fra Johannes åbenbaring, kapitel 2, og vers 1-7. Der står der sådan her: Skriv til menighedens engel i Efesus.
Dette siger han, som holder de 7 stjerner i sin højre hånd, og som vandrer midt imellem de 7 guldlysestader. Jeg kender dine gerninger, og din møje og din udholdenhed. Og jeg ved, at du ikke kan fordrage de onde, og du har prøvet dem, som kalder sig selv apostle, skønt de ikke er det. Og du har fundet, at de er løgnere, og du har udholdenhed og har døjet ondt for mit navns skyld, uden at blive træt. Men jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Kom derfor i hu, hvorfra du er faldet, og omvend dig, og gør de samme gerninger som i den første tid. Ellers kommer jeg over dig og flytter din lysestage fra dens plads, hvis du ikke omvender dig. Dog det fortrin har du, at du hader nikolaiternes gerninger, som også jeg hader. Den, som har ører, han hører, hvad ånden siger til menighederne. Den, der sejrer, ham vil jeg give at spise af livets træ, som er i Guds paradis. Brevet starter med, at Johannes får besked på, at han skal skrive til menighedens engel i Efesus. Og det, der er kendetegnet for alle 7 breve, er, at de starter alle med dette: skriv til menighedens engel. Og hvem er denne engel? Hvem er det, der beskrives som menighedens engel? Menighedens engel er i dette tilfælde menighedens forstander, eller menighedens ledende ældste. Det var altså ikke et brev, der direkte var stilet til menigheden. Selvfølgelig inkluderer det også menigheden i budskabet her, men det var først og fremmest rettet mod den, som var leder af menigheden, altså menighedens forstander eller menighedens ledende ældste. Og når vi læser i Det Nye Testamente, og så det i brevene, så ser vi, at ordet forstander også bliver brugt i enkelte tilfælde, når det gælder ældste. Og det betyder faktisk det samme. Altså ældste er det samme ord, som bruges på hebraisk om ældste, eller ledende ældste, eller ordet forstander. Når vi læser i Apostlenes Gerninger og læser i Paulus' breve, så ser vi, hvordan at der bliver beskrevet, at der blev indsat ældste i de enkelte menigheder. Ofte i dag så har man igen mange år brugt ordet ældste råd. Jeg ved ikke rigtig, hvor det der med ældste råd kommer fra, fordi det står ikke i skriften. Der står, at der blev indsat ældste. Det er noget af en tilsnigelse, som er kommet sidenhen. Men når der blev indsat ældste i menighederne, så var det mænd, som blev indsat i denne tjeneste, og som Gud havde kaldt og udvalgt til at skulle varetage opgaven og ledelsen af menigheden. Det var det, som også bliver kaldt for en hyrdetjeneste i menigheden. Og derfor er brevet først og fremmest rettet til den, som var hyrden i menigheden, den, som var den ledende ældste, den, som var forstander. Fordi hvis forstanderen, den ledende ældste, var syg i sit åndelige liv, så ville det influere på menighedens liv også. Fordi at menigheden vil afspejle den tilstand, som råder i hyrdens liv og tjeneste. Og det var derfor, at Johannes får befaling om, skriv til menighedens engel. Og Jesus starter hver enkelt af disse 7 breve med at rose det, som er godt i menigheden. Men når vi så kommer lidt længere hen, fordi det starter han med i vers 2 og 3, og så i vers 4 og 5, så tager han fat på at revse dem, for han siger i vers 4, men jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Det var det, som var kendetegnende for menigheden i Efesus. De var startet så godt, de havde fulgt Guds ord, de havde fulgt de retningslinjer og rettesnor, som var lagt i Guds ord, og den undervisning, som de havde modtaget igennem Paulus.
Og de vidste, hvad Guds ord sagde, men efter